Hey autocampe eventyrere! I denne her video, der vil jeg dele 10 ting, som jeg er rimelig sikker på, at du måske ikke ved om autocamper. Hvis du tror, det bare handler om at dreje nøglen og køre afsted, så er der en lille smule mere, du skal vide om autocamper. Der er nok at dykke ned i, så lad os komme i gang. Den første ting, vi skal snakke om, det er de små stænger, som sidder på markisen. Og med det mener jeg ikke de store stænger der, jeg mener de små stænger. Og heroppe under markisen, der sidder nemlig sådan nogle små stænger, som man kan folde ud her. Og hvad må de stænger er til? De er simpelthen til, at man sætter dem over på den anden stang herover. Så sidder der nogle små fine hakker her, og så kan man sætte stangen ind i. Og det gør så, at de her stænger, de bliver låst, så de ikke sidder og vipper ind og ud, og de ikke bliver presset for meget. Så det er altså sådan nogle låsestænger, der sørger for, at markisen bliver meget mere stabil. Jeg vidste ikke lige helt, hvad det var et stykke tid. Jeg gik rundt og kiggede på den der stang, hvad er det lige den er til. Men de er altså til at sætte der. Så husk det næste gang, du låser din markise, eller næste gang du slår din markise ud, så husk lige at sætte de der låsestænger. Så kan du slippe for, at markisen måske ikke blæser helt vildt væk for dig, men at den er mere stabil, og duen ikke står sådan og daller for meget. Så nummer 1, det var låsestængerne. Nummer 2 er det her dørtrin. Og det er altså elektriske dørtrin. Og i det her tilfælde, så er det faktisk sådan, at der sidder en knap heroppe, som gør, at dørtrinet kan slås ind og ud. Altså når man trykker på knappen, så kommer det ind eller ud. Men der er nogle dørtrin, der ikke lukker ind automatisk, når man starter bilen. I det her tilfælde, når jeg starter bilen, så slår vores dørtrin selv ud. Der kommer en lille hyletone, og så slår dørtrinet ind. Men der er altså nogle biler og nogle modeller, hvor du ikke har et dørtrin. Selvfølgelig, måske er der ikke behov for det. Men hvis du får sat et dørtrin i, så vær opmærksom på, at de får tilsluttet det der dørtrin til din tænding på bilen, så dørtrinet selv kører ind. Når du drejer nøglen, så er du fri for at rende rundt og huske på det. Jeg har set nogle eksempler på, at folk har kørt rundt med det der dørtrin ude, og så har de ramt en sten, og det er super ærgerligt at få slået alt det der i stykker, og skal ofre noget nyt, fordi man har glemt at slå dørtrin ind. Så man kan altså i langt de fleste tilfælde få koblet det der dørtrin på sin tænding, og så slår det selv ind. Og ellers køb en autocamper, hvor det der det er automatisk. Så er vi nået til nummer 3. Og nummer 3 er centrallåse. På nogle autocamper, der sidder der en nøgle her, og så skal man bruge en nøgle til at åbne og lukke. På vores autocamper her, Adrias-modeller, der har man en centrallås, og der dur centrallåsen også til den her lås. Så det vil sige, når jeg trykker på nøglen her, så er denne her også låst, og den gælder så alle dørene. Fordørene, men ikke garagedørene. Det er de færreste modeller, der har centrallås på garagedørene, så der må man altså bruge nøglen. Men på visse modeller, og langt de fleste af dem, der kan man gudskelov få den her centrallås koblet til. Hvis ikke den er der i forvejen, så kan man få det gjort sådan, at centrallåsen også låser på den der. Det er dødirriterende at rende rundt og låse en centrallås, så tror man også har låst sin bodelsdør, som den her hedder. Og så er den bare ikke låst, og så står autocamperen åben, og det er ikke så fedt. Så få koblet den her centrallås til, hvis den ikke allerede er det. Det kan man få gjort nede hos sin forhandler, hvis ikke man kan gøre det selv. Men der er lige et stykke arbejde, der skal laves. Men centrallås nummer 3. Nummer 4. Og den her gang så er vi gået indenfor i camperen. Og nummer 4 er vandtryk i din vandhane i autocamperen. Der er meget forskel på, hvor meget vandtryk der er i de forskellige autocamper. Og i det her tilfælde, i vores autocamper, der er rimelig fint vandtryk, så jeg kan sagtens skylle mit hår og sådan noget. Selvom jeg har langt hår og vasker hår, så kan jeg sagtens få sæben ud. Der er nogle autocamper, som har nogle forholdsvis små vandpumper, så der kommer ikke ret meget vand ud af bruseren og ret meget ud af selve vandhanen her. Og det kan være en lille smule irriterende. Så sørg for at få styr på, at der er vandtryk nok på den der autocamper, som du eventuelt køber eller har købt. Og ellers så kan man få skiftet pumpen ud, men man kan også købe en autocamper med det rigtige udstyr fra starten af selvfølgelig. Så vandtryk er der rigtig meget forskel på, hvor meget vand der kommer ud. Så tænk lige over det og have lidt fokus på det, hvis du køber autocamper, eller hvis du går i tanker om at skal købe en.
Så kig på sådan nogle ting også. Så er vi nået til nummer 5. Og nummer 5 er vægtafgift. Og det siger sig selv, jo tungere autocamperen er, jo større er regningen også. Og man kan altså blive rimelig godt overrasket over de der vægtafgiftsregninger, eller ejerafgift, eller hvad de efterhånden kalder det, som man får til sådan en autocamper. Så vær opmærksom på, inden du køber din autocamper, hvad sådan en koster i vægtafgift, så du ikke får en ordentlig efterregning og er ked af, at det koster så mange penge, for de er rimelig dyre i vægtafgift. Så have lidt fokus på de der vægtafgifter, og de stiger hver år, og jeg tror det i år 2024 er det andet år i træk, de stiger, og nu stiger de igen næste år og sådan noget. Så det er altså en ordentlig en over næsen, man får på det. Så fokus på vægtafgiften. Så er vi nået til nummer 6, og det er sådan noget som helårsdæk. Ikke alle autocampere kommer med helårsdæk. Nogle kommer med billige sommerdæk, og nogle kommer med nogle andre typer dæk. Men hvis du planlægger at køre i sne eller i Tyskland efter 1. november, så skal du have vinterdæk eller helårsdæk, og der skal være snesymbol. Michelin laver nogle all seasons dæk, som kan køre i sne og mudder og alle sådan nogle ting, og der er snesymbol på. Og det er altså et helårsdæk med snesymbol. Så det må du køre på i Skandinavien og generelt i Europa, og også i Tyskland efter 1. november. Så kig efter sådan nogle ting. Sørg for, at du har nogle ordentlige dæk på. Det er rigtig vigtigt, så du ikke kører fast nogen steder. Vi har personligt kørt på skiferie i vores autocamper. Det er verdens bedste skihytte. Vi har lavet en video om det også, som jeg kan lægge i beskrivelsen til sidst her, eller op på skærmen heroppe et eller andet sted. Så se, hvordan vi bruger den her autocamper til skihytte, og hvordan vi holder varmen, og hvordan den slipper af med varmen og sådan nogle ting i forhold til, at vi har filmet lidt med infrarødt kamera og sådan nogle ting. Alle de der ting kan du se i vores video om kampen mod kulden, og den findes nede i vores videoliste. Så husk vinterdæk eller helårsdæk til din autocamper, så du kan bruge den meget mere. Det er rigtig vigtigt. Så er vi nået frem til nummer 7, og nummer 7 er frivægt. Frivægt i en autocamper betyder, at når autocamperen er fuldt lastet med den standard køreklar vægt, den skal have, så har du en frivægt, som du kan læse dine egne ting i bagefter. Og mange autocamper har ikke ret meget frivægt, og det er fordi, at man sætter alt muligt udstyr ind i de her autocamper. Og hvis man skal holde sig for eksempel under 3500 kilo, så er der næsten ingen frivægt tilbage. Så sørg for at kigge på sådan nogle ting og regne en lille smule ud og sige, hvor meget vand er der i tanken med en standardvægt, altså den køreklare vægt. Og der er måske kun 25% eller 20% i vandtanken, og der er heller ikke ret meget diesel. Så når man begynder at fylde diesel i og vand i, så tager det altså ved i vægten. Og så fylder man personer ind bagefter, og så fylder man cykler ind efterfølgende og alle sine ting, og så går det altså rigtig, rigtig stærkt. Så sørg for at kigge på, hvad en autocamper har af frivægt, inden du køber den, eller undersøge lidt, om du eventuelt kan få den vejet en lille smule op. Det står på sådan et mærke ude i dit motorrum, hvad autocamperen kan vejes op til. Og det her med 4200 kilo, at EU har godkendt, at du må køre med en autocamper på 4200, det gælder altså kun, hvis autocamperen er typegodkendt til det. Man kan ikke bare veje sin autocamper op, og så kan man køre med den. Autocamperen skal være typegodkendt til de her 4200 kilo, som de snakker om i EU. Hvis ikke den kan vejes op til 4200 kilo, så må du altså stadigvæk kun køre med det, autocamperen kan klare i frivægt. Og den samlede køreklare vægt. Så maks 3500 kilo, medmindre du vejer din autocamper en lille smule op. Så er vi nået til nummer 8, og det er anhængertræk. Og hvis du planlægger at få anhængertræk på din autocamper, enten kan du få det fra forhandlerne af, eller du kan selv få det eftermonteret, så skal du være opmærksom på, at det ikke er alle autocamper, du kan få monteret anhængertræk på. Og hvis du kan få monteret anhængertræk på, så er der mange modeller, som ikke kan tage ret mange kilo efterfølgende. Så er det måske maks 750 kilo, du kan sætte på krogen bagefter. Det skal man altså være opmærksom på, især hvis man vil køre med en trailer med
måske have en lille bil bagpå, eller hvad det nu er, man gerne vil køre med, så er 750 kilo altså ikke ret meget. Men i de fleste tilfælde, så kan man få monteret anhængertrækket, og det koster op til omkring 20.000-22.000 kroner. Vi har lavet en video tidligere omkring anhængertræk, og den kan man se i vores videoliste. Vi fik monteret et anhængertræk hos jydekrog.dk i Jylland, og vi må trække 2 tons på vores anhængertræk. Men det er ikke alle modeller, der er designet sådan der, og så skal man have nogle andre vanger på og sådan nogle ting. Men undersøg, hvor meget autocamper kan komme til at trække, hvis du planlægger at tage anhængertræk eller få anhængertræk på din autocamper. Til sidst vil jeg lige sige omkring anhængertræk, at det er altså en virkelig, virkelig lækker ting, at man kan putte sine ting ud i en trailer, når man køber ferie, så man er fri for at spekulere på alt det der vægtsjov, man har, alle de der vægtproblemer, man har i sin autocamper. Så en trailer er en rigtig god ting, og jeg hører om flere og flere mennesker, om flere og flere autocamperejere, som får sat anhængertræk på deres camper, og så har en trailer med på ferie. Og det er en super fed ting. Så kig på sådan nogle ting. Undersøg, hvor meget den kan trække, før I regner med at skal trække en bil, en trailer med en bil på og sådan nogle ting bagefter. Så det er en rigtig god ting. Så er vi nået frem til nummer 9. Og nummer 9 er batterier og ladebooster. I langt de fleste autocamper, der sidder ikke en ladebooster. Og det betyder, at du ikke lader på dine bobatterier, når du kører. Det er noget, man får sat i typisk efterfølgende. Der er selvfølgelig nogle modeller, der er født med de her ladebooster, men der er også masser af dem, som ikke har noget. Så det skal du være opmærksom på. Og så være opmærksom på at få bobatterier, som er lithiumbatterier. Ikke noget med blybatterier eller andre typer batterier. Lithiumbatterier, det er det eneste rigtige til bodelen i din autocamper. Og der er sikkert nogle af jer, der vil skrive ned i kommentarfeltet, jeg har en anden type batterier, og de fungerer ganske fint for os. Og det er super fint, det gør det. Men for os og for alle dem, jeg kender, som er autocamper, og jeg kender rigtig mange efterhånden, for dem er lithiumbatterier det eneste rigtige. Og gerne 200 ampere, 2 batterier af 100 ampere stykket, eller 2 batterier af 200 ampere, så man har 400 ampere. Man kan aldrig få strøm nok i sin autocamper. Selvom jeg holder hernede i Spanien, selvom solen skinner rigtig meget, så har jeg brug for al den strøm, jeg kan bruge alligevel. Så lithiumbatterier og ladebooster. For guds skyld en ladebooster, som lader på dine bobatterier, når du kører i bilen. Det er rigtig vigtigt. Så sørg for det. Nummer 10 er så de små forskelle. Og de små forskelle, det er dem, der gør det hele. Så de ting, jeg lige har fortalt om, de er de små ting, men de er bare så vigtige, og det giver dig en super god oplevelse. Og autocamperlivet er jo et pragtfuldt liv, og nu har vi levet i vores autocamper i flere år efterhånden, og det er det eneste, jeg overhovedet har lyst til. Så de små forskelle er rigtig vigtige, og snak med dine forhandlere, eller snak med de andre autocamperejere. Der er masser af hjælp at få. I er velkomne til at skrive til os, hvis I gerne vil have vores hjælp. Skriv ned i kommentarfeltet. Send os en e-mail. På vores hjemmeside, der står vores mailadresse. Vi har også en Facebook-side, man kan skrive på. Vi har masser af muligheder for at få kontakt med os, og vi svarer rigtig gerne og hjælper jer rigtig gerne, hvis der er noget at hjælpe med. De små forskelle gør det hele, og de gør, at I får en rigtig god rejse. Det var mine 10 ting til dig derhjemme, og din autocamper og dit autocamper-eventyr. Hvis du har nogle erfaringer, du gerne vil dele med mig, eller synes, jeg har glemt det eller andet, så skriv det lige til mig nede i kommentarsporet. Det vil jeg rigtig gerne høre om, så skal jeg nok svare på dine kommentarer, og jeg tager den måske også med op i kommende videoer, hvis der er et eller andet, jeg har glemt, som du synes måske er vigtigt. Så tusind tak for denne gang. Vi ses i den næste.